Oktoberfest, which originated in Germany, is now held in many cities across Western Europe. Live music, food, drink, and, of course, dirndls and lederhosen are all part of it. Oktoberfest celebrations are also highly popular throughout Scandinavia. In September and October, when the pleasant weather is waning, a Scandinavian Oktoberfest is an excellent way to celebrate the yearly beer festival. In the middle of October, Aalborg's version of Oktoberfest honors this legacy by introducing folk dances, stein-clinking customs, and large feasts to Denmark. It is an opportunity to reconnect with centuries-old traditions while making new memories with both friends and strangers. It's a festival that everyone enjoys, whether they're with friends, on a date, single, or with their families. The main venue for Aalborg Oktoberfest is Aalborg Street Food. It serves a variety of food, beer steins and music in a Bavarian and Tyrolean setting. This year's Aalborg Oktoberfest takes place on Friday, October 17, 2025, from 17:30 to 2 o'clock. The Tiroler band Aalborg hosts this year's event, filling the hall with authentic Tyrolean hits and well-known party songs that everyone can sing along to. Aalborg Street Food transforms the food hall into a stylish Oktoberfest by celebrating Bavarian and Tyrolean traditions. The evening includes several fun surprises that keep visitors entertained from beginning to end. These exciting competitions offer participants the opportunity to win a prize. To summarize, the Aalborg Street Food venue offers memorable experiences, reasonably priced drinks and food all under one roof. Velkommen til Oktoberfesten! Velkommen! Nu skal I høre, det er sådan, jeg har lidt praktiske informationer til jer. Herinde er selvfølgelig der er meget på her, så kan man gå dernede. Så er det sådan, at hvis man ikke har købt billet til vores Oktoberfest i aften, der er måske bare mærke, hvis man ikke har købt billet, der er lidt anderledes end i dag. Så er det sådan, at vores event her åbner, vi ser fodbold med. Der er også plads ude i vores ruskområde, hvis man vil ud og sidde derude. Der er ret reserveret med bordene herinde i aften. Og apropos de bord, der står reserveret til personer på, de er bygget til specifikke personer. Dem, der står reserveret til Oktoberfest, der var alle navne på billet til Oktoberfest selv. Derudover så vil jeg lige nævne, at vi i baren har 10 af vores personer. Der er søm, der er hatte, og selvfølgelig liter puserne. Og sådan en har jeg været oppe og fange mig, så skulle vi da ikke lige. Street food, prost! Jeg kan ikke høre, jeg prøver lige igen, vi skal ud, jeg har street food, prost! Prost! Tak skal I have. Så, derudover, mine damer og herrer, så er det sådan, at vi har planlagt lidt underholdning for jer i aften, fordi man skal ikke bare sidde og kigge ud. Vi skal også have det sjovt. Vi skal senere danse sammen med Aalborg Tyroler Band. Vi skal danse til DJ Single. Og vi skal også have lidt underholdning her først nu. Many locals dress in dirndls or lederhosen and prepare to party in traditional Oktoberfest style, as the event strives to provide an authentic Oktoberfest experience. This gives you the impression of being in Munich. Så måske hvis man hedder næste, der har en lille fordel, og gør man det ikke, for godt, at man kan vinde alligevel. Det er også en fordel at være god med øl, vil jeg sige. Så jeg skal låne dels enten Natalie eller Frederik, hvis I er i nærheden, eller Frida. I her kan godt tænke mig at låne. Og så skal jeg bruge 3 frivillige, som kunne tænke sig at være med i den her konkurrence. Så det er nu med lige sådan en lap i vejret, hvis der man kunne tænke sig at være med. Jeg skal bruge 3 personer, det er meget stille og fredeligt. Jeg kan se en der gør noget. Du kommer bare op til mig. Og har vi en der der måske også, eller? Der er en der, du kommer op til mig. Vi har en der, vi har en der. Jeg har 2 med, men jeg har en 3. plads. Det vil jo være fint, når det er en ledesport, så vi vil starte ned. Og så bare ligesom se, at I runder det helt naturligt. Og en der. Ja, det er godt, at jeg kommer helt op. Så kommer jeg med. Så jeg tager dig der. Og bare der der. Og du kommer helt op selv. Det er fantastisk. Det er en lille konkurrence. Jeg skal lige hente 3 venner, jeg har herovre. Jeg har en 3 venner, jeg skal have fundet. De her 3 venner, jeg har, de har stået i stallen hele siden sidste år. Og gået hø hen over vinteren, eller noget i den stil.
til igen. Vi skal have i gang i nogle af ølene. Det er det, der hedder øltøb, faktisk. Det er noget rigtig sportsigt. Hvis du tager den her feeling, og så synes jeg, at jeg har en af de piger, der skal høre overfor. Skal jeg lave den der? Ja, det er meget fint, at man peger andre ud, men jeg vil heller ikke pege sig selv ud, så at sige. Jeg vil gerne melder sig frivilligt. Ja, det skal godt. Det skal godt. Vi kan lige lave en navnerunde, så folk ved, hvem vi skal hen på. Hvad hedder du? Jeg hedder Lukas. Og det var Lukas, og du hedder? Og det var Rune, det er Lukas og Rune, og Sofia. Giv mig en hånd til at starte med. Det får også en lille der. Nu skal vi se, det der sker, det er, at det her det er det, der hedder en kæphest. Den kender I måske. Hvis I ikke gør, så skal det ganske rigtig placeres mellem benene. Og der skal I blive det er så vigtigt, at I har dem mellem benene. Ellers så er det disket. Og så kan I ikke vinde noget som helst. Og det er ærgerligt. Det der så skal ske nu, det er faktisk, at vi stiller jer op ved siden af hinanden her. Og så skal I flyde på kæphest. Og rundt i lokalet, faktisk, hvis I kan se her, vi sender jer i 2 forskellige retninger til mødefamilien eller sted. Men det ene hold løber ud her, op forbi baren, op forbi Pastorto, ind forbi Sweetwise og ned herover. Og omvendt så den anden, en af andre løber så den anden vej rundt, op forbi Pastorto, og de barner hertil. Den der er først tilbage i maj. Den der er først tilbage i maj får 2 point. Den der er nummer 2 tilbage får 1 point. Og den sidste får 1 noget. Men der er til gengæld også et point for, at den der har spillet mindst øl, eller nej, for den der har spillet anvendt øl, og 2 point til den der har spillet mindst øl. Det begynder sådan noget, den der har spillet mindst point. Det er nemlig sådan, at I lige får en øl i hånden, mens I videre. Jeg vil gerne gentage det her. Det er ikke bare en eller anden sygelig, vi har fundet på. Det er en udsport, der findes i virkeligheden. Det er rigtig dumt at tage en, tror jeg, fordi det gør jo mest muligt tilbage. Jeg vil gerne være bag, så jeg kan jo det. Så jeg elsker det mest muligt. I skal op forbi der var på den her side. Lige her. Der var der sådan en afladet opvaskevogn der. Der forbi. Der op her. Og bare for at have gået ud for lidt større, så er der simpelthen nogle borer, nogle folk rundt omkring på den side, så der ikke haft mere penge. Jeg håber alligevel, I vil klare det godt. Rundt i højden, de smidt op under, hvor der står salat. De Pastorto, og så prøver jeg ned her, lige foran vejen herovre. Og så vil jeg gerne tænke, hvis du kommer herover og løber, og så tror jeg, vi tager Rune. Kan du ikke på den her side? Yes! Det vil sige Rune og Sofia og Lukas. Ja. Er I klar til at hæppe på jeres favoritter street food? Jeg spørger lidt de andre også. Er I klar til at hæppe på jeres favoritter? Tak skal I have. Jamen så synes jeg egentlig bare, at vi skal få sat gang i den her lille konkurrence. Vi siger 3, 2, 1, værsgo! Eller altså om at spille lidt smooths. Det vil gå bare ned. Skal vi starte med at få nogle penge på øen? Det tror jeg, det er. Hvis vi så kan gå op til siden hinanden, så skal jeg se, hvem der har spillet vin, som jeg helt op. Jeg skal kunne se den helt til. Jeg vil sige, jeg er ret sikker på, at Rune har spillet mindst. Altså, jeg synes, for samme sted, men jeg så, når jeres glas, de kommer højere. Så jeg er ret sikker på, at Rune har faktisk spillet mindst af hans øl. Så den tager han point for. Og hvem har spillet anden mindst, det tror jeg faktisk, du har Sofia. Så du får 1 point, du får 2 point. Og så var der lige den der løbeturen. Der var en, der løb den rute, der rent faktisk var meningen. Og det bliver nødt til at honorere med at sige, så du først rute, så den får du 2 point for. Og så var du først tilbage på, jeg tog lidt genveje, Sofia, så du får 1 point på den. Det betyder, at vi har en samlet pointscore på 3. pladsen, men 2 point til Sofia. Og faktisk 4 point til Rune. Så Rune, han har vundet aftens ølsøg konkurrence. Giv mig en hånd.
kommer her over vinteren med halm og hø og sådan noget. Nu er alle knalde derude. Sofia og Lukas, tak for nu. I må gerne ind og sidde igen, og I må tage ud mere og tage en tak, fordi I er der med. Rune derimod. Du skal have en præmie. Og det er bare sådan, at præmien er det der i ølsøg, hedder ølstyrken. Ølstyrken går ud på, at du skal drikke alt, du kan have din øl. Og så fylder vi op bagefter, og så får du lov til at fylde ud. Så er du klar til at drikke så meget den, der du kan? Ja, den der, ja. Er I klar til at høre på Rune og se meget øl, du kan drikke? 3, 2, 1, go! Han er motiveret her. Nå, jeg havde troet, jeg skulle til at stå på blok med den her øvelse, tydeligvis ikke går med lejlighed. Giv Rune en hånd! Nå. Det var sådan en lille konkurrence her, og jeg tror lige, vi tager en musiknummer, og så kommer der en konkurrence mere. Og det kan alle være med i. Vi fortsætter om lidt. Skål! Prost! Oktoberfest is the world's largest beer festival, held annually in Munich, Germany. It celebrates Bavarian culture with lots of beer, traditional Bavarian food, music, and folk costumes. Aalborg Oktoberfest brought this festive Bavarian atmosphere from Munich directly to Aalborg street food venue. Unlike in Munich, there is no crowd in Aalborg. Whether you're a local or a visitor, this event invites you to participate in a cultural celebration full of joy, flavor, and unforgettable memories. Bergens Street was as busy as usual that Friday night. Since I have already made a video dedicated to Jomfru Ane Gade, which thoroughly describes the history of this party street, I decided to avoid adding new information in this special video supplement. Rather watch it. Yeah, man. Det kan jeg for dem, det er der. Damn, han filmer! Foto, man! Really good.
That was all for this time. I hope I was able to provide an overview of the public party events that took place in Aalborg on that Friday evening. Thank you for watching this video.